Hej så alle sammen. I dag så er vi inde på noget Roblox. Inde på noget et eller andet nyt spil. Og vi skal jo se. Jeg er Victor på mit team. I kender Victor, min lillebror. Og så er vi... Goddag. Og vi er en anden med på Skype også. Ned! Au! Skal vi se, hvordan vi gør? Går du ned nu? Han er Vi har Tag den den hen person med, der hedder Sander, min bedste ven. Nej. Ja. Men Sander han skal... Ja, ildebrand. Der er blevet lavet et bål. Ja, jeg kan til lade bål ud af Sander. Det er ikke min skyld. Okay. Vi skal... Det her spil gælder om, man er en cowboy. Jeg har fået skin og Patrick. Og man skal bare plukke hinanden. Det er rent faktisk lidt Vi vil gerne se det underligt, skin, men... som jeg har fået Patrick. Kom ned. Oh, crap. Okay. YT får lige lov til at se min gun. Ja, Wow. det er Victors gun. Det er et gun, jeg har fået en kiste, men så har jeg valgt at give den til Victor. Ja. Hvorfor er I bare dyr? Det er sjovt at have oppe dernede. Okay. Kom, vi laver 3, 2, 1. 360 Okay. no scope. Seriøst, hallo. Hver andre sted end det, og please. Ved godt, du kan gå rundt imens der er ildliter. Ja, hvad? Du kan gå rundt imens der er ildliter. Så vi kan se, jeg har en magi, som ingen af de andre har. Jeg har en magi, hvor det er, hvis de skyder nogen, så kommer der ikke i dem. Ja, så kan han gå ind i Det pisser det effekter. mod Sander, for Sander han ved ikke, at han kommer bagfra og skyder ham. Well, det ved jeg nu. Han fik mig. Første gang Sander nakker mig lige nu. Jeg taler ikke om de 45 andre spiller, man bare flækker mig hele tiden. Ja, du faldt ned. Der må ikke være noget op for. Kaster mig ned i en brønd, så... Nej, jeg kastede dig ned for den der kæmpe bro, og så hopper jeg ned, og så splatter du. Vi sidder også Skype lige nu, og jeg har faktisk fået med headset. Så er det meget fedt. Yeah, det er lækkert. Kan jeg ikke så høre mit spil. Haha! Det er fedt. Jeg er blevet til ketchup. Jeg kigger ud i hjørnet, godt, så er vi blåbærholdet, og Sander er ketchupholdet. Ja. Din blåbær versus ketchup. Yes! Hvordan vil det egentlig smage sammen? Blåbær ketchup. Sådan tror jeg ikke smager særlig godt. Blåbær. Jordbær ketchup. Det smager godt. Boom. You gotta be kidding. Jeg er bare god. Nej. Jeg er totalt Counter-Strike spiller. Jeg kan ikke komme op. Du er nemlig Hvad er Counter-Striker. det? Det er 2 mod 1. Nej, du lavede forlænd og satte dig, og så så du det rysten om vejret. Wow. Og så... Som jeg kan se, så er det kun mig, Victor og Sandland lige nu. Vi så bare ind på en online server, det er bare det, der er valgt, at de skal logge ud. Ja, fordi vi er så gode. Sander. Og I kan også se nede i mit hjørne, at vi optager den faktisk rigtig sent. Seriøst? Hvor står du bare ude i siden, mens Victor gør alt det hårde arbejde? Ja, Patrick, du kan godt komme ind i lejen. Det er kampen. Lejen. Ja, endnu mere, det er bedre at sige. Hvad var det? Hey, Jeg kunne høre et kæmpe bang. Og det var bare sådan... Hvad? Jeg lavede lige en forlænder op af... Okay, det er faktisk... Haha! Det må man ikke. Har du aldrig lært, at din mor man ikke må skyde andre? Dem man ikke kender. Prøv at se hans hoved. Der Jeg får kæmpe... BOOM! Boom, shakalaka, boom. Jeg fik et kæmpe hoved, jeg blev så klog. Ja, så var du så klog, så du eksploderede. Og så... What the fuck? Han virkelig på det alt, hvad der skete i hele jorden. Jeg skulle dø. Det gør han stadigvæk. Okay, det fandt et meget godt skud. Og Victor vinder over mig alligevel. Wahahaha. Jeg kan godt lide, når man skubber en ned i gøs, og så hopper ned og hopper på mig, og så bliver han splat. Boy! Wow! Jeg lavede en forlænder, og så faldt jeg ned. Jeg hoppede op på ham, så splattede han. Au.
Han splattede. Hvorfor gjorde du det? Fordi du Det var ketchup. da ikke særlig pænt. Fordi ketchup skal være splattet. Ja. Og når det ikke er ketchup, der er splattet, hvad er det så? Hvorfor sagde den den skråt i til? Hvordan skulle jeg vide? Så er det bare en tomat. Jeg tror godt mange reklamer på en lortevideo. Fuck dig, Sandra, jeg sidder og lukker reklamer ned, så kommer du bare. Jeg er reklamemanden. Boom. Stopper med Sandra. Det var egentlig en Eller- meget lang fight, bare sådan What the ninja skills og Jeg har metalsko på, skulle man tro. Men skulle tro, jeg har metalsko på, når jeg går tæt på dig og hopper på dig, ikke? Og så vil du splat. ja. Og så var Sandra, hvor er du havde du? spist alt for meget peanut butter. Og så var jeg blevet alt for tyk. Ja, en gang ikke også, så var vi inde på et spil, ikke også, hvor jeg kom til at ligne Lars Løkke Rasmussen. Fordi jeg kom ind i en fryser, så lignede jeg lidt Lars Løkke Rasmussen. Ellers så er jeg bare så stærk, ikke også? Ej! Det værste er, at jeg kan ikke engang høre nogen skyder med den der revolver, sådan jeg får et stort hoved. Jeg er 9 gange, og I er kun... Det er sjovt, du kan ikke høre en skid, når du først får skåret hovedet. Jeg kan høre. Kan jeg høre nogle trampe? Det gav mig rent faktisk et job. Jeg skriver. Wow, jeg kan ikke engang tale mere. Det Jeg gav kunne mig et kæmpe chok. Ej, for det der var faktisk sjovt. Jeg skød dig igennem en stige. Hvorfor er I hele tiden der? Det er ikke sjovt, det her, når jeg... Du er prøvet at lede efter hinanden rundt om i byen. Det tror jeg laver. Jeg er nede på jorden. Ja, selvfølgelig. Det har jo hele tiden været, du er født på jorden. Nej, jeg er ikke født på jorden. Jeg er født i himlen. Nej, jeg er ikke engang født på jorden. Jeg er født på et spækbræt. Det er min planet. De svin. Undskyld, jeg bander. Svin er jo ikke bander. Wow, jeg skød Victor i hovedet. Jeg dræbte jer Så- 10 gange. Det er egentlig meget godt af mig klaret alene. Jeg nakkede dig 11 gange. Den er gået 7 gange. Og det var nok ikke noget. Det her! Jeg fik Det var, hvad I Ja. var. 100 pip. Men Piu! Jeg fik lige 300, og jeg kom i level up. jeg er level 6, ikke også? Nej, det ved jeg ikke. Jo, det er level 6, og så tjener man 300 coins. Det er så fucking overpowered. Det vil Jo, være så John overpowered, som vi gjorde det der. Og sådan, jeg skulle lige til at bare sådan, here he comes, John Cena. Her tror Ja, jeg, så skyder jeg dig bare i luften. der faldt Patricks cowboy hat ned. Hvor er du henne? Hvor er du Min her? cowboy. Ingen sted. Au. Oh my god, du. Splatter du? Splat. Så hold op med at splatte mig, jeg er ikke en tomat. Jo, du er. Du er ketchup. Og ketchup skal være blevet splattet. Du er en ketchup, der er Undskyld, men jeg skal lige klø mig på armen. Når jeg er koncentreret, ikke, så er en eller anden grund ikke, så kilder jeg over det hele på mig. Ej, det lyder forkert. Så en ketchup skal være splattet. skulle man lige komme sådan, ikke også? Når det er koncentreret, så kilder det overalt. Nej, Patrick, så må man ikke tale over YouTube. Du gør Det er det, mod da? reglerne. Ja, men jeg sagde jo ikke overalt. Jeg sagde jo bare overalt. Splat. Splat. Altså, man kan blive crazy. Wow, hvad skete? Jeg er en dæmon. Jeg flyver rundt. Dæmon. Jeg er en total dæmon. Hvor er du henne? Patrick, inden du nakker ham, så skal han være splattet. Nej, Okay. Mig. jeg vil ikke være splad. Det kommer lave, du spiller. Det skal du! Du skal være tør kartoffelmos. Du kan ikke splatte mig, jeg er blevet alt for stærk. Nej, du er blevet for slap. Du er blevet så slap som kartoffelmos. Seriøst! Seriøst! Seriøst!
Splat. Splat! Splat! Det splatter Big mig. hit. Det splatter min hjerne. Ej, der fik du så meget den der lille hjerne. Ej, sjovt, man har et stort hoved, ikke også, men man har en lille hjerne. Så kan man bare høre du. Vi dræbte hinanden, mig. Nu kan du ikke blive til tomatsauce! Haha. Gør dig til Så er der tomatsauce sat på den anden dåse. dag. En tomat på dåse. Den der på dåse, det er endnu mere god. Dammit! Ja, nu kan du blive til tomatsauce! Nej, din baby. Bare suse bag på din krop. Fuck, det ser ulækkert ud. Undskyld, jeg bandede der. Men no, Men shit, det der ser bare underligt ud. Bare så... Ja, tomatsauce. Jo. Whee! Victor røg op til hånden. What the... Så kom bossen lige ned på jorden. Du er død! Hvor? I love you big head. Sander skal blive til kartoffelmoser. Det er mine regler, han skal. Han skal bare være mus til blåbær. Ja, det er Nej. dine regler, men hvem siger, at du bestemmer reglerne? Nej, fordi det er mig, der er Hvem siger at konge. overhovedet, at du er præsidenten? Jeg tror, det var Donald Trump. Ej, det er ikke Donald sådan. Trump er noob. Han er noob til CSGO. Hvem er det, der skyder efter mig? Jeg tror aldrig, at han har prøvet CSGO. Correct, det er et engelsk spil. Kartoffelmos! Jamen, hvorfor skulle lige en borgmester spille sådan noget? Altså, jeg ved ikke, men... Hvor er ham, der skal blive til kartoffelmos? Ja, yeah, wee! Jeg skulle lige til at sige boop, og yeah. Sander, vil du være, jeg elsker på dig? Dit fucking store. Det er altid, når jeg skyder Undskyld, en jeg af, bander. så får den anden mig. Victor, de sidste sekunder, det skal være et big hit. Jeg må ikke blive mast af blåbær! Du må... Nå. Ja, jeg blev ikke mast af blåbær. Okay, Sander, den fucking... Undskyld. Du bør sådan sætte et eller andet ind. Boop, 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 boop. Hver gang I siger et eller andet. Han tog det næste ud også. Han Og så siger, han kan ud, og han dræber mig mere. Patrick, jeg undgår alle hans skud, men jeg kan ikke holde det meget længere. Bror, jeg kan ikke holde det der ud meget længere. Ikke skyder ham, ikke skyder ham. Jeg er død. Og når jeg når op til 30, ikke, så skyder jeg ham. Jeg skal se, om han bliver til big head. Boo! Ja, jeg blev ikke til mast af blåbær. Jeg dræbte jer 25 gange. You big hit. Det var rent faktisk egentlig meget godt klaret af mig. Ja, Victor, han er op til at spille mere end jeg har. Patrick havde kun dræbt mig 9 gange, og Victor havde dræbt mig 2. Hvor lang tid er der egentlig gået? Det ved jeg ikke. Undskyld, jeg bander Hvad skal jeg vide? Hvor med jeg er træt. Det var Det tog sgu lang tid. Vi skal optage det her klokken 11:30. 23, jeg går lige ud og kigger, hvad klokken er. Den er 00:30. Jeg er i munden. Så jeg tror Prøv at faktisk lave bare, en vi vil sige, vi ses, og I må have en god dag på den video. Undskyld, den bliver lidt kort, men vi er mange af os, vi begynder at være trætte, så Ja, faktisk. vi ses. Jeg vil lige have en god dag, og håber I vil se med næste gang. Håber I kan lide videoen, håber I vil like den. Og så ses vi. Farvel! Hej hej alle sammen.